filmer du det her, din idiot? Ej, ser det ikke meget godt ud? Det ser okay ud, jo. Ja. Jeg har dresset op til bilen i dag. Hedder det til? Jeg har dresset op for bilen. For bilen. Jeg har dresset op for bilen i dag. Og nej, det er ikke sportskone-looket. Det er luksus-looket. Jeg skal nemlig ud og køre i en helt klassisk sportsvogn. Og den står herinde, og jeg glæder mig. Velkommen til Unikt på DBA. Er den gået i stykker, eller hvad? Nej, den skal altid skubbes ud. Gud, tænk, du kan det. Skal du have hjælp? Overhovedet ikke. Den vejer kun 550 kilo. Jeg tager lige alt det her af, Jørgen. Jeg har rigtig klædt mig på. Jamen, det er da en sportsvogn, hva'? Det må man sige. Den er ikke ret stor. Nej, og meget let, siger du? Jamen, det er fordi, den er bygget i aluminium. Så er der en stålrørramme, som stabiliserer det hele. Men ellers er det aluminium alt sammen. Det er også det, jeg kan huske, at min mor siger, at man skal købe cykler i, så de ryger afsted på cykelstien i medvind. Det er netop rigtigt. Er det for at kunne køre hurtigt? Så er det for at køre hurtigt og ligger bedre på vejen. Og hvad er det for en model, vi har med at gøre? Det er en Lotus Super 7 S2 fra 1962. De originale Lotus'er blev der bygget en 4-5.000 af. Det var ikke mange. Men så var der alle dem, som efterlignede dem. Nå. Dem er der mange af stadigvæk. Der er nogle serienumre, som man altid skal være varsom med. Er det noget, man kan vise os lige her, eller hvordan? Ja, så skal jeg tage hjelmen af, så kan vi godt. Ej, hvor er det sjovt at se. Og her er pladen. Ja. SB1317, og det er så hugget ind hernede i det rør. Gud ja, og det er det, der simpelthen beviser, at det her er en original. Det er det, der beviser, at det er en original. Ikke? Ja. Og der er lavet nogle tiltag for, at man kan køre hurtigere, og motoren den kører bedre med to dobbelte kammerater sidder der. Udstødningsmanifolden er helt specielt med store, lange rør ud. Men det er for, at udstødningen kan komme ud igen så nemt som muligt. Du har fingrene lidt nede i det, ikke? Ja. Det er det, jeg elsker allermest, det er at lave motorer. Okay. Hvad arbejder du med? Jamen, jeg er sådan set gamle dage uddannet maskinarbejder. Det tænker jeg nok. Ja. Har du selv fået den malet, eller var den malet, da du købte den? Nej, den var faktisk sølv, da jeg købte den. Ja. Og det er ikke en original lotusfarve. De findes i røde, grønne, gule, sorte. Hvorfor valgte du så ikke gule, eller grønne, eller sorte? Fordi jeg kendte nogen, der havde en gul, og kendte en, der havde en grøn, så det blev rød. Altså, af alle de svar, du kunne have svaret, så var det ikke det, jeg troede. Jeg prøver at fiske efter, at du siger, at min sportsvogn, den skal jo være rød. Ja, men du det kan jeg også den sammen sige. Som naboen. Altså, alle mine biler, de er røde, så rød er fint. Hvorfor ejer du egentlig en Lotus? Fordi jeg har altid drømt om den. Ja. Altså, første gang jeg så dem, der var jeg nede og se noget ræs, der var 7-8 år, tror jeg. Ja. Og der har kørt to dernede, der kom op fra Norge, og de kørte fra alt og alle. Hvornår fik du den så? Ja, hvad er det? 12 år siden, tror jeg. Okay. Det har været noget, du har drømt om i lang tid, før det blev realiseret, hva'? Meget lang tid. Okay. Meget lang tid. Hold da op. Er den altid åben, eller hvad gør du, hvis der regner? Den er altid åben. Man skal køre med den åben. Okay. Også selvom det er lidt koldt i dag. Ja, der er ikke noget ved at have døre på og kan læse på og sådan noget. Det er ikke en Lotus. Nej. Vind i håret. Ja. Rockstar-briller på. Yes. Godt, Jørgen. Nu er jeg klar. Det kan jeg ikke se, du er klar. Man skal nemlig have hjelm på. Gud, jeg troede, at det var sådan noget her tørklæde noget. Nej, for det er koldt. Det ved jeg sgu ikke lige, om jeg skal have sådan en her på. Men det er koldt, det er rigtig nok. Altså, det sner jo faktisk. Altså, hvad sker der? Ser det godt ud, det her? Det er bedre end sportskone-looket. De var lidt mindre dengang, var de ikke det? Ja, jo. Eller også, jeg er blevet større. Du er ret nem at spotte i trafikken. Ja, det må man sige. Er du vant til, at folk kigger meget? Ja, det gør alle. Du. Ja, det gør de. Alle kigger. Wow! Er det her ikke bare det bedste? Det er bare det bedste. Følger de her med i prisen, Jørgen? Ja, det gør de. De følger med. Jeg synes, de er en del af looket. Ja. Til sjov. Kun til sjov. Og hvad er det så? Ja, det er hygge og køre småture og sådan noget. Ja,
bil at gøre. Ja, du føler dig meget lille. Man føler sig meget lille i forhold til en lastbil. Når man holder ved siden af sådan en lastbil. Det er. Når man er så tæt på asfalten, så er den meget stor. Den har en hurtig acceleration, fordi den er så... Den er så let. Så let. Og så motoren, som jeg har lavet den til, ja, har også 140 heste eller sådan noget, vil jeg tro. Det er meget til kun 550 kilo, ikke? Ja, så bliver det lige pludselig mange flere heste, fordi den er vi så gør let. Det. Ja. Men det er normalt kørekort, man skal bruge for sådan en bil her. Jo, jo. Det håber jeg da. Men Jørgen, hvorfor er det, at du har sat bilen til salg? Hvorfor vil du af med den? Ja, jeg synes, vi kører for lidt i den. Ja. Når man kun kører to gange om året i den, det er for lidt. Ja. Det har nok måske lidt med min alder at gøre også, så nu må der være tid, der er nogle andre, der får glæde af den. Ja. Sker det nogle gange, når du er ude og køre den her, og du holder for rødt, og der er en ved siden af, skal du så lige vise, se her, hvor hurtigt jeg kan komme fra start? Nej, det er de andre, der vil. De vil prøve at køre om gangen med dig. Ja, og så viser jeg dem, at jeg kan godt. Ellers gør jeg det ikke, men der er mange, der gerne vil. Jamen, det fik vi da klaret, ja, uden det, sne. Det synes jeg, det slap vi godt fra. Du er virkelig en god chauffør. Nu kan du se, om du kan komme op. Er det svært? Brug armene. Åh, gud ja. Hold da op. Kønt er det ikke. Oj. Men det er måske også meget godt, at den skal trilles tilbage i garagen, nu hvor det begynder at sne. Ja, og den på tiden kommer ind i varmen. Skal jeg lige skynde mig at tage den her af så inden? Det gør det. Skal jeg bare hive den af? Nej. Jørgen, tak for turen. Velbekomme. Selvom det var lidt koldt, så... Ja, det er dejligt at være i varme, men det var virkelig fedt. Og jeg kan jo se, at der også holder en anden bil. Det er den, jeg kører race i. Jeg kører noget historisk race. Det er sjovt, fordi der holder sådan en rigtig tydelig lille racerbil her, og så holder der sådan en, der ligner lidt en normal bil, men det er den her, der er racerbilen. Det er den, der er racerbilen, ja. Er den bygget om til at være en racerbil? Den er bygget fuldstændig om. Hvad er hurtigt spørgsmål? Er det ikke noget Harry Potter-bil? Jo, det er den der. Godt der er nede i Harry Potter, ja. Jeg har aldrig set Harry Potter. Men okay. Du har aldrig set Harry Potter. Det er altid den med den skrå bagrude. Det snakker alle om. Det er den. Altså, jeg har nogle ekstra udstyr her, som selvfølgelig følger med bilen. Man kan jo ikke stille sæde, så hvis folk er kortere... Nej, hvor sjovt. Så har jeg lavet sådan en sæde her. Så kan man rykke lidt længere frem. Så ja, i normale biler, der kan man rykke sæde frem og tilbage. Ja, det kan man ikke her. Så putter man bare en pude mere og en pude mere. Yes. Nå, så der findes døre til den. Ja, ja. Der sad vi og frøs, Jørgen. Ja. Der er en kalesje også. Der er kalesje til, ja. Men det er som nyt. Det har aldrig været brugt. Nej. Og så var der skærmene til at sidde herhen af. Ja, ja. Er de flotte? Helt nymalet. Ja. Hvordan tror du så, at din kone har det med, at I nu skal sælge bilen? Jamen, du kan jo spørge hende selv, jo. Vi vil komme til at savne bilen. Ja, det tror jeg da. Vi har da haft mange gode ture, ikke? Jo, bestemt. Vi har brugt den til at tage på picnic-tur. Ja, men hvor har I haft picnic-kul? Der kan lige være plads til... En lille kurv og to tæpper. Ja. Så må vi sidde lidt tæt. Ja. Og hvad så nu, hvor I sælger den? Får du så ikke gerne mere ind i huset i forhold til at være her i garagen eller hvad? Nej, det tror jeg ikke på. Nej. Ej, jeg skal også lige høre. Har du prøvet at køre bilen egentlig, Vibeke? Der var vist intention, men du kan godt se, at der er lidt højdeforskel på mig og Jørgen. Og benlængdeforskel. Ja, man skal være lidt langben. Men man kan jo godt justere. Vi havde snakket om, der skulle klodser på, så jeg kunne... Det blev aldrig til noget. Jørgen, hvad har du sat bilen til salg for? Ja, 285.000 har jeg sat den til salg for. Det synes jeg er rimelig pris i hvert fald. Og hvorfor synes du det? Fordi det lyder lidt af meget. Ja, men altså, der er så sjældent, der er nogen originale til salg af Lotus. Og dem, jeg har set i England og i Tyskland, de få, der er, de ligger over 300.000. Okay. Jeg håber i hvert fald for dig, at du får den solgt til den rigtige pris. Og jeg har i hvert fald haft en rigtig god tur i den. Held og lykke med salget. Tak skal du have.